alle rollespillere for Giants af. Og for dem, der har lyst til at spille vores nye sci-fi ting, der her Planeten Jakka. Folk, de er begyndt at tilmelde sig, og det er super godt. Der er bare lidt problemer med jer, der, når I skriver jeres evnepoint på. Man har 8 evnepoint, og så er der det her regelsætsystem her, hvor man lige skal gå ind og tjekke på, hvad det er for nogle evner, man kan få. Nu viser jeg lige igen, hvordan man gør det. Så lige følg med. Hej. Der bliver bygget bygklodser ved siden af mig, så hvis I hører noget larm, så er det det. Nu skal I se her. Evnetræet. Når man går ind på regelsættet, så kan I godt se forskellige evner. Her står der våbentræet. Hvis I kan se min cursor her. Kan I se den? Den følger I lige. Whoop, den ryger herind. Nu står der våbentræet. Og våbentræet har en niveau 1, 2 og 3. Og de her niveauer, de koster forskellige ting. Og man skal altid starte for ovenaf. Det står også her. Start for ovenaf og gå ned efter. Det betyder, at hvis man er her, så skal man have niveau 1, før man kan komme ned og få niveau 2. Og før man kan få niveau 3, så skal man have niveau 1 og 2. Og så kan man få 3. Og de her, de koster forskellige point. Når man åbner den niveau 1, så koster det 1 XP. Eller EP. Og når du åbner niveau 2, så koster det 2 EP. Det betyder, at man har brugt 3 EP for at komme herned. 1 plus 2 giver 3. Nu går vi ned i nævekamp. Nu kan I se nævekampen, den er her. Nævekampstræet. Det er det samme, hvis du skal åbne den til at starte med. Så koster den 1 EP. Det betyder, at du har brugt 1 EP, og det er niveau 1. Hvis du skal ind i niveau 2, så skal du bruge 2 EP for at åbne den. Det betyder, at du har brugt 1 plus 2. Det giver 3 EP. Og hvis du har brugt 3 herop og 3 her, så giver det 6 EP. Så har du 2 EP tilbage. Og dem kan du så dele ud over de andre her. Så sværere er det ikke. Man skal bare plusse sammen her. 1 EP har jeg brugt, plus 2 EP, det er 3 EP, så er jeg her. Man kan ikke bare tage den her og sige, okay, jeg bruger 3 EP på den her. Der skal du åbne de to andre først, før du kan tage den. Så det hele det drejer sig om, man åbner træet ved første niveau, og bruger en EP på den, og så går man nedad. Og hvis man vil have det her træ her, tuturtræet, så åbner man den ved at købe 1 her, og 2 og 3. Så nemmere er det ikke. Så er der godt nok handelskassen hernede. Der skal man ikke åbne den første for at købe skud. Der skal man bare vælge det, man skal være her. Og hvis du ikke bruger alle dine EP, så får man 500 credits. Det står lige her. For hver eneste EP, personen har tilbage, får man 500 credits. Og credits, det er også penge jo. Så sværere er det ikke. Så få det krydset ordentligt af, når I tilmelder jer. Det sparer også en masse opgaver og masse ting og sager, når vi skal skrive tilbage. Så kom nu i gang. Men prøv, vi glæder os til at spille det spil her. Prik til jeres venner og sådan noget, som vi er kommet afsted. Læg mærke til, hvorfor nogle skib, der ikke er besætning på. Og hvis man har lyst til at spille ombord på rumstationen, så, eller nogle besætninger ombord på rumstationen, ikke? Så lige krydser af og sådan noget, og så kan man lige skrive til os, at det er det, man har gjort. Så cool. Ha' det godt. Vi ses.